Familierne, det danske mindretal i Sydslesvig har mange forskellige baggrunde. Der er familie, hvor begge forældre kommer fra mindretallet. Der er familie, hvor kun en af forældrene er dansk sydslesviger, og så er der både tilflyttere fra Danmark og familie med helt tysk baggrund, som finder vejen ind til mindretallet. Som sprogkonsulent har Katrin et særligt øje for blandt andet dem, der er nye i mindretallet, og hvor hjemmesprog i familien er tysk. Denne gruppe af børn og forældre har vi talt en snak om. Katrin, tusind tak for at du kom med mig på min kanal YouTube om de danske sprog i danske skoler i Sydslesvig. Det er spændende. Ja, vi er i Flamsborg nu. Ja. Gik du på danske skoler? Ja, men jeg er jo selv opvokset i mindretallet med en far, der kommer fra Hamburg, fra Tyskland, og en mor, der kom fra Danmark. Så jeg har også både haft det tyske og det danske. I skolen har det nogle gange været tal dansk, men jeg kan jo ikke vælge mellem min mor og min far. De er der jo begge dele, ikke? Og sådan tror jeg, at der mange børn i skoleforeningen har det, at de vil ikke vælge, fordi det tyske er jo også en del af dem, ikke? Og skal jo også være der, men hvis opgaven i skolen er at gøre børnene så dygtige som muligt til målsproget dansk, men jo også til tysk i tysk og engelsk, og hvad der ellers ligesom er, ikke? Ja. Katrin, jeg har et spørgsmål, som jeg tror at er meget, meget vigtigt. Ja. Meget vigtigt. Når jeg besøger danske skoler i Sydslesvig, jeg ofte hører, at børn og unge taler tysk med hinanden, fordi de sagde til mig, at de ikke snakker dansk derhjemme. Hvordan danske skoler forening opfordrer dem til at tale dansk mere med hinanden og med medarbejdere, lærer, for eksempel i skoler. Det er et rigtig vigtigt og stort spørgsmål, som vi er meget optaget af. Altså, hvordan kan vi igen få børnene til at blive så dygtige som muligt, så sproget ikke bliver en hindring for deres læring. Men du har ret, altså det er lidt et vilkår hernede, at mange børnene kommer med tysk som hjemmesprog, og at de taler tysk med hinanden i friere sammenhænge i frikvarteret og sådan noget. Er det et problem? Sådan har det altid været, også i min skoletid. Og alligevel er der så mange jo, der vælger skoleforening og sætte deres børn her, og mange, der læser videre i Danmark, så jeg tænker ikke, det nødvendigvis er et problem. Det er min egen holdning til det. Men vi skal sørge for at motivere børnene til at snakke dansk, og til også at bruge det i mere uformelle sammenhæng. For eksempel er der noget med elevudveksling, eller efterskoler til Danmark. Vi har ganske tit, når vores børn fra Sydslesvig kommer til efterskoler, og kun hører dansk lige pludselig, så i starten er de måske og så kommer de tilbage, og så altså så er de mere flydende på sproget, ikke? Altså så vi prøver hele tiden på at motivere dem til at tale dansk, men ikke ved at sige, at det er forbudt at snakke tysk, fordi det vil ikke, men prøver at gøre det ved sprogglæde på den måde. Du var også inde på de ansatte, lærerne imellem og pædagogerne imellem, og de ansatte imellem, hvad sproget er der, og der har vi også nogle gange, nogen taler tysk, og nogen taler dansk, og hvordan hænger det nu sammen? Der har skoleforeningen udarbejdet en sprogpolitik, som i første omgang lægger op til, at man får drøftet de her ting ude på skolerne. Hvordan er jeres sprog? Er det okay at tale tysk i pauserne eller ikke? Eller hvordan gør vi? Men også igen, der er ikke en helt klare sort-hvide regler. Det er meget rummeligt og meget lægger op til dialog om det i første omgang. Ja. Det er meget, meget vigtigt for medarbejdere at tale dansk med hinanden som model for eleverne. Lige præcis. Helt sikkert. Ja. Det er rigtigt. For eksempel, når de børn taler tysk først med lærer i skolen. De lærerne svarer på dansk i stedet for på tysk. Det er rigtigt. Når du taler dansk i undervisning, et barn svarer på tysk,
så vil du jo naturligt gentage det samme på dansk, eller sige, husk lige, vi har dansk nu, eller på den måde. Der er jo mange små strategier, lige præcis, som man kan gøre. Også virkelig at gøre børnene bevidst om, snak med dem om, hey, lige nu øver vi os i dans, så nu skal vi snakke rigtig meget dansk. Men du ved jo sikkert også fra, da du lærte sprog måske, så hopper man lige tilbage i det, der er lidt nemmere, og så tilbage igen i det, man øver sig. Fordi måske de er de eneste mulighed for dem at tale dansk i løbet af en dag. Ja, uden for det skolesystem. Ja. Som i Wales. Jeg har nogle oplevelser i Wales også. Jeg spurgte mange unge på gaden til at du var det sidste. Ja. Mange unge, som tilbragte 30 år på skole for at lære vores sidste sprog. Ja. Men de svarede på engelsk. Og spurgte du dem, hvorfor? Fordi de taler ikke vores sidste derhjemme. De taler ikke vores sidste med deres venner. Ja. De er eneste mulighed i skole for dem at tale vores sidste. Ikke nok mulighed for dem at bruge sproget aktivt i fritiden også. Ikke? Men der er som sagt altså... Forældrene har en rolle der, foreningerne også, har også en rolle, og at vi hele tiden prøver at motivere os til noget udveksling med Danmark, med nogle elevudvekslinger, høre dansk musik, dansk tv og sådan nogle ting. Heldigvis er vi jo tæt på grænsen, et mindretal, der er tæt på. Lige præcis. Ja, der foregår også meget sådan udveksling. Så, Katrine, er alle jeres virksomheder og begivenheder i skoleforeningen? Skoleforeningen organiserer på dansk? Som udgangspunkt, er sproget af dansk, også alt det skriftlige, der kommer ud. Selvfølgelig vil der være i starten, især i vuggestue dagtilbud, hvor der kommer nye ind, som først skal lære sproget, der vil man oversætte nogle gange, ikke? Men som udgangspunkt, der er... Oversætte til tysk, fordi... Jamen, hvis der er det allerførste... Ikke forstår dansk? Ja, det allerførste forældremøde for eksempel. Okay. Hvis du lige har meldt dit barn ind i vuggestue og siger, jeg vil gerne lære dansk endnu, kommer til det første møde, der bliver talt på dansk, og så siger jeg forstår det ikke, så kan du lige sige, das was ich gesagt habe, og så oversætter du på den måde. Og det er jo også vores forventninger i sprogpolitikken. Men hvis du har været i skoleforeningen i 7 eller 8 år, så forventer vi også, okay, nu skal du selv kunne forstå dansk, eller selv sørge for at have en oversættelsesapp eller et eller andet med, ikke? At det er dit ansvar. Nu hjælper vi ikke. Så det er sådan lidt en gradvis optrapning af forventningerne til sproget hos forældrene, ikke? Okay. Studerer eleverne i danske skoler i Sydslesvig alle fag på dansk? Ja, det gør de, bortset fra i faget tysk. Tysk er på modersmålsniveau, og engelsk selvfølgelig også, eller hvis man har fremmedsprog. Men ellers så foregår al undervisningen i de forskellige fag på dansk. Katrine, der er 2 gymnasier i Sydslesvig, nemlig AP Møller i Slesvig by, og Duborg skolen i Fredensborg her. Ja. Så synes du, at der er nok danske gymnasier i Sydslesvig? Ja, det tænker jeg egentlig, i forhold til den elevgruppe, vi har. Men selvfølgelig er en ulempe, at nogle børn, fordi vi dækker sådan et stort geografisk område, nogle børn skal rejse langt til gymnasierne. Men der har vi jo i Flensborg et kollegie, hvor de så kan bo og være fra mandag til fredag, og så rejse tilbage i weekenden. Nogle elever og forældre også siger til mig, at det er for langt for dem at rejse fra for eksempel Nibe til Flensborg frem og tilbage hver dag, så er der nogle kurser på nettet i stedet for ansigt til ansigt klasse. Ja, det kunne selvfølgelig være.
Jeg ved ikke, hvor udbredt det er endnu, men jeg ved, vi har jo nogle øskoler på Sild og på Vik. Og der har de lavet også med noget online undervisning, hvor de er tilknyttet også nogle klasser. Og det kunne jo være fint, hvis man prøvede at tænke det lidt med. Fordi du har ret, jeg ved, der er nogle børn, der har en virkelig lang skolevej. Fordi de vil gerne på det danske gymnasium, og så kører de så rigtig mange timer. Ikke? Som mange Open University, mange kurser er organiseret på nettet, i stedet for ansigt klasse. Kan man overveje også, men jeg tænker aldrig, det kan erstatte det, fordi det er så meget også med relationer, og der hører så meget andet også med til læringsmiljø. Det er med at gå rundt i pausen og være sammen med hinanden også, som du ikke kan have i en online undervisning. Nogle enkelte moduler, tænker jeg godt, at man kunne gøre. Katrin? Ja? Nogle forældre i Sydslesvig, der ikke taler dansk, men sender deres børn til danske skoler i Sydslesvig, fordi de fortæller mig, at det danske system er bedre end det tyske. Så på hvilken måde udmærker det danske skolesystem det tyske? De danske skoler og dagtilbud hernede er jo et offentligt tilbud til det danske mindretal, dem der bekender sig til det danske mindretal og gerne vil være en del af det. Og det synes jeg jo er en succes, hvis folk udefra tænker, wow, det vil jeg gerne, mit dyrbareste, mit barn, vil jeg gerne have i den skole. Det er jo fint. Og så har man jo, som oftest vil det jo være i vuggestuen først eller i børnehaven, der har de ansat en forpligtelse til at sige til forældrene, prøv lige at høre, det her er ikke bare en sprogskole, det er en del af det danske mindretal, og det kræver også, at en af jer lærer dansk sprog, og der hører en masse ting med, at man er sådan ligesom en del af mindretallet. Men det kan jo, man prøver at formidle det som en opfordring til det. Det er ikke et krav, hvor du så bliver smidt ud som den, men vi har prøvet at lave nogle forældrefolder, hvor man beskriver ligesom, vi forventer af jer sådan og sådan, og vi forventer, at når I for eksempel begynder at komme i skole, så skal I kommunikere med skolen på dansk, og der er en sprogpolitik med nogle forventninger til forældrene omkring det her med sprog. At der så er nogen, der ikke overholder det, jamen altså det har man jo i alle systemer. Tænker man også i flertals skolesystem, er der jo også altid nogle forældre, der ikke gør, som man egentlig gerne vil, ikke? Men jeg tænker, som udgangspunkt gør alle jo det bedste, de kan. Men at du så ikke kan bruge hver aften på danskkurser og gå til alle dansksprogede møder og sådan noget, de forældre har vi jo også, og de skal jo også have lov til at være der. Jeg tænker, at man er meget rummelig og gerne vil vise os en rummelighed i sprogpolitikken. Baseret på de erfaring, synes du, at de danske skolesystemer er bedre end de tyske? Du gik på danske skoler? Jeg har gået på dansk skole også. Dine børn også på danske skoler? Så jeg har jo ingen erfaring med de tyske skoler. Men har du venner, som... Jeg har venner, og det er... Det børn sig til tyske skoler? Yes, måske? Ja. Jeg tænker, det er meget forskelligt. Der findes gode skoler, der findes mindre gode skoler, men den danske pædagogik, tænker jeg, er anderledes end den tyske pædagogik også. Altså, man vil godt kunne mærke nogle forskelle, men der findes i dag så mange forskellige artede skoler, skolesystemer også, og så videre. Så jeg tror, det har rigtig meget at gøre med relationen også i skolen. Altså, om du har haft en rigtig god skoletid, og om du har haft nogle gode lærere, der har kunne se dig, eller... Ja. Der er der mange lærere, som arbejder i danske skoler i Sydslesvig, kommer fra Danmark. Efterhånden, jeg tror, der kommer flere og flere. Flere fra Danmark. Fra Danmark, ja. Som synes, det er spændende at flytte Sydslesvig, til mindretallet her. Okay. Men der er også mange, som selv, ligesom jeg, er opvokset hernede. Så tager man til Danmark, studerer. Jeg har læst til lærer i Danmark, arbejdet som lærer i Danmark i en del år, og kom så tilbage. Ja. Men der kommer også rigtig mange efterhånden fra Danmark. Katrin? Ja. Jeg vil snakke med dig om voksenundervisning i dansk. Ja. Jeg ved, at der er nogle forældre, som sender deres børn til danske skoler. Ikke taler dansk.
Endnu. Så er der gratis dansk kurser til de forældre. Altså det er sådan, når man melder sig ind i skoleforening, eller i vuggestuen også allerede, så skriver forældrene jo faktisk under på, at en af forældrene vil lære dansk, fordi vi ved, at det giver jo ekstra meddrift i sproglæring og så videre, når en af forældrene også kan kommunikere på dansk. Ja. Og der er både fra Dansk Centralbibliotek og i skoleforening, der er rigtig mange lærere, der om eftermiddagen tilbyder dansk kurser netop for forældrene. Ja. Der har været også et forsøg, ved jeg, for det er nok 2 år siden, med noget online undervisning, fordi mange forældre måske også har svært ved, og hvis du arbejder til langt om aftenen, og så komme ind, og vores afstande er jo tit lidt store, så for dem, der bor på øerne for eksempel, der er det måske ikke, der har man måske ikke det store udbud af lærere, der også kan undervise i dansk om aftenen, og så vil det jo være fint med noget online dansk undervisning. Jeg er faktisk ikke helt klar over, hvad det koster, eller om det er gratis. Det ved jeg ikke helt. Det må vi undersøge. Okay. Men hvor er udfordringer for at lære voksne? Udfordringen, hvad tænker du i forhold til hvad? Måske det er svært for dem at lære dansk. Det er rigtigt. Altså, som fremmedsprog. Ja, det er rigtigt. Og de vil jo heller ikke få sikkert ikke så meget daglig kontakt med sproget, som deres børn måske har. Men jeg tænker, det er jo altid også op, hvis du gerne vil det, og er motiveret for det, og hører rigtig meget dansk, ser dansk tv, snakker dansk med dine børn osv., så tænker jeg da nok, det skal gå. Men det er for voksne er det nogle gange sværere at lære et nyt sprog, end hvis du får det masseret ind allerede med modermælken nærmest. Ikke? Er det mange forældre, som deltager i danske kurser? I dansk, ja. Det er der. Altså, vi hører tit, at der er booket fuldt ud på kurserne og sådan noget, så jeg tror godt, at man kunne oprette endnu flere kurser. Det er svært nogle gange at finde frivillige folk. Ja. Hvis du er sådan en del af et mindretal, så tænker jeg, at du bliver også nødt til at gøre noget ekstra for at opretholde, altså for netop at have de her frivillige arrangementer om aftenen. Det kræver jo, at nogen vil, og nogen kommer og bager en kage og låser op i forsamlingshuset og gør de ting, ikke? Og det er jo udfordringen lidt over det hele, at folk i dag måske ikke er så villige til at lave så stort frivilligt arbejde. Yeah. Men for mindretallet er det rigtig vigtigt. Jeg synes, at det er meget, meget vigtigt for forældre, som ikke taler dansk, lære dansk. Ja, fordi de kan bagefter tale med børn. Lige præcis. På dansk. Ja, i stedet for på tysk, kun tysk. Ja, det er det. Ja, fordi det vil vi jo. Vi vil jo gerne have, at de bliver så dygtige som muligt på dansk, ikke? Så det ville da være fedt, hvis alle forældre hele tiden sad og øvede det danske sprog med deres børn. For også at hjælpe dem. De børn. Yes, helt sikkert. Det er rigtigt. Ja, forbedre deres danske. Nemlig. Ja. Der er også tilbudt hernede nogle familiesprogkurser, hvor man sammen med sit barn i ferien tager og lærer dansk sammen. Så det også bliver sådan lidt en hyggelig og noget sjovt, at vi laver sammen. Det er væk. Og jeg synes også, nogle gange har vi en forælder kan dansk, og den anden kan tysk, og den tyske forælder siger så måske, jeg kan ikke hjælpe med lektier, for jeg kan ikke dansk. Men så siger jeg altid, jo, du kan, fordi du kan spørge og bede dit barn om at prøve at fortælle mig på dansk, lære mig det ord, hvad betyder det ord, og på den måde, at man også kan hjælpe, selvom man ikke kan dansk endnu. For tætte forbindelser. Ja. Mellem forældre og børn. Lige præcis, men på også dansk. at vise barnet, det her er vigtigt. Vi vil gerne, at du lærer det her. Ikke? Vi synes, det er vigtigt. Vi har valgt det her system for dig, og vil hjælpe dig med det. Er der mange elever i danske skoler i Sydslesvig går på universitetet eller ved videregående uddannelser institutioner i Danmark, efter at de har forladt danske skoler i Sydslesvig? Det har jeg heller ikke
ikke tal på, men det er en del, der efter studentereksamen, ved jeg i hvert fald, som rejser til Danmark og læser videre. Nogle af dem kommer tilbage, som mig for eksempel. Ja. Men en del bliver også i Danmark, finder måske en dansk kæreste eller noget, og bliver i Danmark og arbejder der. Ja. Hvor mange det er, det ved jeg ikke, men min erfaring også fra de klasser, fra mine egne børn og så videre, fra gymnasiet, slag på tasken, måske 50% eller noget, måske mere. 50%, måske mere. Okay, ja. Mange tager et sabbatår eller 2 først, og nogen vælger også at læse i Tyskland. Med en studentereksamen fra vores gymnasier kan du jo både læse i Danmark og i Tyskland. Men jeg tror, størstedelen rejser til Danmark. Hvad er udfordringer for læger i danske skoler i Sydslesvig i sammenligning med dem i Danmark, når de gælder undervisning i dansk? Udfordringen er jo, at i sammenligning med skoler i Danmark, der får børnene jo automatisk også det danske sprog, når de går til og fra skole, når de kører hjem med bussen, i radioen, i tv, skiltene over det hele. I Tyskland her har du det danske sprog i skolen, og så måske i nogle arenaer i fritiden også. Men du bliver jo lige så meget også påvirket, hvilket jo er dejligt, af andre sprog af det omgivende samfund. Men selve det danske sprogbad er jo selvfølgelig mindre i et mindretal, end det vil være i der, hvor flertalssproget er. Og man kan sige, at det er en udfordring, men det er jo også, synes jeg, en gave, at man kommer jo med mange sprog med ind. Og udfordringen er så for lærerne at trække tråde mellem de her flersprogede ressourcer, så man kan bruge det til at blive rigtig god til dansk, men også god til andre sprog jo. Jeg ved, at der er mange eleverne, der ikke taler dansk derhjemme, så måske det er vanskeligt for lærer at lære de børn, de unge i dansk, end børn og unge i Danmark. Det er jo altid udfordringen, tænker jeg, i sådan en mindretalsskole. Og mange af vores børn har også tysk som hjemmesprog. Og så er udfordringen lidt, hvordan får man dem til at have et naturligt dansk, så det ikke bliver en hæmsko for deres læring, så det ikke bliver sådan et institutionssprog, hvor de kun lærer og ikke kan holde en naturlig samtale. Det er der en udfordring, men det er også derfor, at alle lærerne, pædagogerne, det pædagogiske personale hele tiden, vi siger, at vi er alle sproglærer også, eller sprogpædagoger. Vi skal hele tiden medtænke det der, at vi skal massere sproget ekstra meget ind i den. Vi skal arbejde med forforståelse, med visualiseringer og alle sådan nogle ting, at de bliver så dygtige som muligt på det sprog, så sproget ikke bliver en hindring for deres læring. Tusind tak, Katrin. Ja, tak. Det var så let. Spændende. Ja. Tak.